Där blir man ganska lugn när man ser att vem vi än skickar in, på vilken position det än är, så är vi så pass bra så att vi vinner matcher i Allsvenskan. Men först och främst är det ju såklart att vi har ett grundspel i MFF som vi har haft i många, många år. Och spelare som har varit här en längre period vet hur vi vill spela. Då är det lättare också att slussa in nya spelare, och du tar spelare hit som är anpassade för den typ av fotboll. Spelare som är trygga med boll, spelare som aldrig gömmer sig, som alltid vill ha boll och som är spelskickliga. Så att alla de vi släpper in, Josh är liksom värvad vänsterback, har spelat högerytter på slutet och gör det hur bra som helst. Det är för att det är en fantastiskt bra fotbollsspelare och en spelare som är trygg med boll. Där har vi sett många matcher när vi inte har haft hög press. Då är vi inte bra. Alltså det är inte ens lönt att försöka att gå ner i banan när det är Malmö FF. För det är någonting vi måste jobba för inför nästa säsong. Men denna säsongen så funkar det ju aldrig. Vi är ju bäst när vi tokpressar överallt och har mycket boll och kan vila med boll och bestämma tempot. Nej, men det är härligt. Frans var likadan förra året. Alltså det är en mentalitet vi har här nere som man själv känner sig igen sig i. Att även hur nervöst det är, hur mycket folk det är, så har man en stark tro på sig själv och på det sättet man vill spela fotboll. Kollar man Svanberg hur han utmanar. Det kvittar vem han möter, och man har spelat i 5 minuter i Allsvenskan eller han har spelat hur mycket som helst. Han går in och gör sin grej, det han är bra på. Om det är en U19-match eller det är här inne. Och det är det man vill se. Man kräver ingenting från en spelare som är 17 år och kommer in i Allsvenskan. Det enda man vill se är att de vågar. Och det är just det de gör. Speciellt Svanberg här. Falkenbergsmatchen börjar direkt. Hade jag gett något råd till han så hade det nog varit att spela enkelt i början. Då börjar han med att dra 5 gubbar liksom och spelar in den till Jo, och så är det 1-0. Så det är det som är det härliga, och det är där man känner igen sig, och det är det vi malmöiter säger att det är typiskt oss. När det kommer så mycket folk, det är sista matchen och vi vill bjuda våra fans på en fantastisk match, 3 poäng, och vi vill ge oss själva en bra känsla inför nästa år. Det är ändå den sista matchen som sitter kvar lite. Jag har suttit på bänken där i 70 minuter och det är ju svinkallt. Så det är ingen känsel i tår. Frågan är om man ska byta en sån här match egentligen. För det är helt omöjligt att hålla sig varm. Så att de första 5 minuterna så känner jag mig väldigt stabbig. Egentligen alla 20. Det är egentligen de 2 avsluten. Ja, det är svårt att sätta ord på det. Jag pratar om det hemma, hur häftigt det är, och att det känns overkligt att de gör det just på en själv. Liksom. Det är jättesvårt att sätta ord på det. Man bara blir otroligt stolt och vågar knappt prata om det nästan. Liksom. Kollar man Europaspelet så måste vi bli betydligt bättre utan boll. Det har vi inte varit bra på i år. Vi har en säsong där vi har tagit otroligt mycket poäng, men där vi kan utveckla vårt spel extremt mycket. Så jag har jättehöga förväntningar inför nästa år. Behålla så många spelare som möjligt. Vi har många som har bara 1 år kvar. Man vet att klubben jobbar på det och hoppas verkligen det går i hamn att man förlänger med vissa spelare. Så att man kan behålla stummen och kunna bygga på det. Ta in spelare med spetskompetens som vi gjort detta året med AC och med Alex och några till. Och sen så har vi unga spelare som Svanberg, Teddy som kan ta ännu ett steg. Men just speciellt i spelet att vi kan utveckla det överallt. Vi kan bli bättre offensivt. Vi 4 tycker jag kompletterar varandra väldigt bra. Det kunde man ju känna den veckan där det blev skadad. Att 3 90-minuters matcher, det är bara att erkänna, det blir tufft. Och det blir ännu tuffare nästa år. Så det gäller att vi har hög konkurrens överallt. Och just på anfallsbesättningen tycker jag att vi har det, och vi har också en bra variation. Pavel liten och kvick, även Teddy. Och så jag där, och sen så har vi Alex som är lite större och lite targetspelare, lite annorlunda än oss
andra. Så att, nej, det känns som att det blir en bra uppsättning. Jag har 1 år kvar på kontraktet, så att mentalt ställer jag in mig på att det är sista. Sen får man alltid svårt att säga hur man kommer att känna sig efter den här säsongen. Men jag tror mentalt blir det bra också att man vill kräma ut det sista. Jag hade en säsong där jag inte alls gjorde lika mycket poäng som jag brukar göra. Vill göra en ännu bättre säsong där. Och sen framförallt göra en säsong där jag är på mattan mer än 20 gånger som jag var i år. Så att, hålla mig skadefri och sen se laget utvecklas. Men det var en fantastisk stærk känsla. Med mycket glädje, stolthet, ydmykhet, men också en lite ångest också, som man måste ha när man ska ta över en av Nordens största fodboldklubber, fodboldforeninger, och så gå ud fra assistenttræner til hovedtræner. Så alle de känslor som man behöver för att göra ett bra jobb, dem tyckte jag hade inde i min krop och inde i mitt sind. Men först och främst stolthet och glädje. Klart på det tidspunkt Nordens største fodboldklub, når man havde været i Champions League 2 år i rad. Fantastiske supporter. Jeg havde set nogle YouTube-videoer derifrån. Og den känsla jeg fik, da jeg kom ind i klubben, det var, at det var en fantastisk varm klub. En forening, hvor alle ligesom vil det samme. En klub, hvor man vil have resultater, og hvor man jobber stenhårdt, men også en varme inden for gruppen, inden for lederne, som jeg tykker om. At alt vores job foregår her på Svedborg Stadion. Både vores træning, vores omklædningsrum, vores matcher. Så man får ligesom en varme, når man kommer her, som man kender direkte, at det her vil vi gøre tilsammen. Og en stærk vinderkultur. Det er året, det findes også, at man vil ikke forlore. Man vil i hvert fald ikke forlore 2 matcher i rad. Næste match, så skal man tilbage på sporet igen. Og den känsla fik jeg direkte. Men først og fremmest, at det var en varm, at det var en forening, og rigtig mange mennesker tykker om Malmö FF, som bor i Malmö Stad. Jeg er blevet ansat, fordi jeg er en moderne leder, som tror på, at man vinder og forlorer ihop. Så man skal have lidt æggerskab til det, man jobber med. Og man skal have et ansvar for det, man jobber med. Og det er det, jeg har gjort med det lederstorp, vi har i Malmö, som er en fantastisk kilder, og som vil det her. Og sådan er jeg også som træner. Det er klart, at der er nogle ting, som er klokkrent, men det er klart, at Rosenberg, hvis jeg ikke lyster på hånden om, hvis han har nogle ting at sige, eller Kari Andersen om forsvarsspil, Rasmus Bengtsson, Wieler, alle de gamle. For mig er det ligesom, vi er en enhed, hvor jeg er den sidste øverste, men vi gør det her til sammen, og så skal jeg nok tage konsekvensen ud af det. Så det er det sæt, jeg tror på. Jeg tror, man får det bedste frem i mennesket på det sæt. At man tykker, det er fantastisk roligt at komme på job hver dag. At man kender, når man våger med morgen, herligt, jeg skal ud til Svedbank, ud til kilderne, ud og gøre broen ifrån mig. Og det er den känsla, jeg vil have, når man kommer på job hver dag. Og også når man forlorer matcher, for det er en del af fodbolden, det er, at man forlorer matcher indimellem. Så er det klart, der er lidt stress på det jobbet. Så har jeg gjort det. Jeg har jo ikke læst nogen medier overhovedet taget, for ikke at blive påvirket i mit sæt at jobbe på. Også når det går sæmmer, for det kommer altid til at gå sæmmer. Og det kommer altid til at gå bedre igen. Og så kom jeg til en varm klub, en varm forening, med mycket store känsler omkring passionen og være en del af Malmö. Alle dem, som jobber på det administrative, alle dem, som jobber omkring fodbolden, har man kendt en glæde og en ydmykhed og en varme, som jeg er jättestolt af at være en del af. Jeg har altid været sådan, at jeg kræver mycket af spillerne, og det kan blive for mycket indimellem. Men jeg vil gerne være aktiv, så de kan se, at jeg er i hvert fald 100% på, og så er det mit spændingsniveau og mine känsler. Jeg er en yderrigtig person, en känslemæssig person, så derfor så kommer min aggressivitet, eller hvad man kan sige, pondus, den kommer ud på det sæt også. Men jeg vil gerne også være en træner, som også kan sidde derinde i lugn og ro. Men jeg kommer nok aldrig til at være en Anne Bergstrand, som kan sidde der i 90 minutter. Eller Arsene Wenger, eller som mange træner kan. Jeg er nok sådan mere en Klopp, der forsøger at gøre både og. Men jeg ved også, at spilleren tykker, at jeg skal forsøge at sætte lidt mere ned også. Jeg mindst den som fantastisk solskinsår, kommer jeg ihåg, og det var en tidlig match, kommer jeg ihåg. Og klart lidt fjerde morgen i en første hjemmematch med så mange supporter og så mange og mod de svenske regerende mester fra 2015. Lå under 1-0, og de kontrede os
myg i første halvleg. Så vi gjorde om det i pause. Vi så, nu spiller vi, som vi har gjort for Bøjern. Myg bold på forward, ligger rigtige positioner. Det stod 1-1 i pause. Så tror jeg, vi kommer til at vinde den her match. Bygge myg dueller på Vidar og på Markan mod deres 2 midtforsvarer. Og komme op og understøtte og spille lidt andre boldspil. Jeg er jättenøjd med, at vi, både min præstation, men også spillernes, supporternes, at vi kom tilbage til den match og vandt den match. En del individuel mistalk mod Jönköping Södra borte, hvor vi forlorer 3-2. Men det var egentlig sådan, så vi blev udspillet, at vi egentlig forsøgte at komme tilbage, men 3 mål slæbte ind det for mygge, det er klart. Sundsvall-matchen tykker vi faktisk helt hen ad væggen, at vi gjorde en bra hjemmematch. Men de gjorde mål på de 2-3 chancer, de har. Men efter det, så prøvede vi ligesom tilsammen med Kari og med Rasmus og med baklinjen, jamen vi skal hitte tilbage, vi skal have en svår bortematch mod Elfsborg, som elsker at spille fodbold. Vi skal forsøge at gøre en defensiv bra match, så vi holder nullet. Og så får se, om vi egentlig kan få den chance eller 2 at gøre målet. Ligesom hitte back to basic resultatmæssigt. For det var en vigtig match for os alle ihop. Og den går vi så op og vinder 1-0, og derifrån tykker jeg faktisk, at vi har sendt os som et mygge stærkt lag derifrån. Så der gik lidt, ingen stress, men en masse snak. Hvor kunne vi gøre den her match til en match, der vendte sæsonen for os, så vi kom på ret spor igen. Og så var det lige pludselig 4 matcher 6 point, i stedet som egentlig var noget af det store problem. Kanskje, at folk havde troet, at vi spillede ude mod Nordsjøbing, ude mod Elfsborg, og havde vundet over Jönköping Södra og Sundsvall, og så havde vi haft 8 point. Så skylden var lige pludselig så stor, så vi vidste, at det var en jättevigtig match for os. Og derfor så tykte jeg professionelt, taktisk, mycket fin match, jævnfør bortematch, vi gjorde det. At modstanderen kunne ikke komme ud af jerngrebet, som vi gjorde. At de havde svårt ved, at vi var bra på bolden, men først og fremmest var vi bra på, at de andre ikke kunne sætte noget i spil. Mange svenske lag, når kunstgræsfodbolden er kommet til Sverige, så er der mange lag, som forsøger at lire og som forsøger at spille fodbold. Og så tykker jeg, at vi fandt en væg på hjemmeplan, en vindende væg med supporterne, som gjorde, at vi var mycket svårslagen i lang tid her på hjemmeplan. Indtil Östersund-match, den næste sidste match. Jeg tror, vi vandt 10 ud af 11, eller spille ude mod Kalmar kanskje. Og ligesom hittet ind. Vi var stærke fysisk. Vi vandt alle andre bolde. Vi satte os på modstanderne, og vi var bort på bolden. Så en kombination af alt det, jeg tykker om som træner, så jeg mod et lag, som var i harmoni, og hvor der var mycket lugn og ro. Jamen, det så jeg som helt naturligt. Han kom hjem fra Kina, skulle hitte ligesom komme tilbage igen til Norden. Havde egentlig sovet på flere år, havde jetlag, havde kom ind i nogle bra træninger, havde været lidt udenfor. Så det så jeg helt vanligt. Det jeg kunne se på ham, det var, at han ville jobbe og han ville gøre mål. Og det hentede til træninger, og så ved jeg, når det henter, så kommer det også til at hente i matcher. Og så tror jeg, det som var bra for laget, det var, at han gjorde det mål på straf. For han er en målsbryder, han er en målgjør. Og han er en stærk vindermentalitet. Og det er klart, når vi har gjort sådan en værvning, og Dan har gjort et jättejob for at hitte honom, og vi ved, at han gør mål, så kommer det før eller senere. Og det tog lidt længere tid, men derifrån så gik det bare en væg, og så spillede han dit den hver gang. Jeg var lige så besviken, som I var, men også ærlig og reel, at det var styrelsens valg, og det var en deal, og så var det. Jeg har altid haft det sådan som træner, men det er de spillere, man har, man skal fokusere på. Og en fantastisk mulighed for Vidar også. Og Danne havde jo hentet Alexander ind også. Alexander Jeremie ind også. Så det var jo det bedste ud af situationen. Og berette for kilderne, jamen nu det er hent det, som er hent. Nu jobber vi videre med det lag, vi har. Og vi har fortfarande en stærk trup, og vi kommer til at fikse det. Nå, men det er klart, at han er en annorlunda type end Vidar. Hvor Vidars største styrke og strength, det er jo, at han gør fantastisk mange mål og jobber hårdt. Hvor Alexander, han var kanskje lidt mere brugbar i selve spillet. Vores opspilsforce, og det går lidt mere ydrymme og plads til Markan. Markus Rosenberg. Så vi justerede lidt ind på, hvordan vi skulle gøre det rent anfaldsmæssigt. At Markan nu skulle klive frem og gøre mål nu. Og at Alexander først og fremmest skulle hitte ind i det sæt, vi ville spille på med honom. Og så skulle målene komme efter, og det funkede jo fantastisk bra. Jeg tror første match, uden dom, jamen var det egentlig 4-3-1 eller mod Blåvidt, eller 4-1 mod Jönköping Södra eller noget, og vi gjorde alle de mål endda. Jeg tror faktisk, vi gjorde flere mål på slutet, end vi gjorde i forsæsonen. Men Vidar var fantastisk og hård, og nu har vi fået Alex ind,
og Rosenberg kom tilbage på sporet og gjorde mål igen også. Og så hittede vi ligesom et spil til sammen, allihop, hele gænget. Og vi blev enige om, at nej, det her skal egentlig betyde nogen ting for, at vi egentlig kan tage SM-guldet hjem endnu. Det er klart, at jeg blev lidt bekymret med alle de skorter, vi fik så, og afstændinger. Men vi hittede et bra sæt at gøre det på endnu. Og jeg tykker, man skal ligesom drøje ihop de 4 matcher til sammen, hvor vi vinder i råd. Elfsborg hjemme, Helsingborg hjemme, Hækken borte og Nordsjælland borte. Der tror jeg, vi fik ligesom de andre lag, de tænkte, og så både Nordsjælland og forlorede lidt point derifra også. Det var 12 stærke point, vi tog der. Mycket stærke point. Den næste match, det er der, jeg tykker, at vi tog de sidste ryg fra de andre lag. Det var, da vi slog Nordsjælland borte i en match, der var fuldsat, hvor vi gjorde en fantastisk bra international bortematch, hvor vi spillede på resultatet, helt enkelt. Det var derfor, jeg ændrede sættet at spille på. At vi vidste, at vi havde et bra låg forsvarsspil med Anton og Kari og Rasmus og Safari og når Frans og Porg også var med. Vi vidste med Wieland. Vi vidste, at vi kunne stå lågt til boks i planen og spille på omstillinger. Det var vi bra på også. Og der gik William til boks på, at det her skal vi gøre sammen med en kæmpe lågindsats. Vi vidste, at de skulle vinde Nordsjælland, og det spillede jeg lidt på. Så jeg var egentlig rigtig, at de spillede kom på 1-1 heller, for så vidste jeg, at de ville gå efter at vinde. Og det, som hentede faktisk de sidste 7 minutter af matchen, det var, at vi fik alle målchancerne, de havde bolden. Så det var sådan en match, man behøver indimellem at spille lidt smart og lidt klogt. Vi kan egentlig altid stå for underholdning og være. For mig, det gældte det om at vinde den match, så vi kunne vinde SM-guld til slut. Og når vi vandt den match, så havde jeg en rigtig bra chance på, at det her går hele vejen. Vi havde rigtig mange skorter inden for den match. Jo Inge Berg var heller ikke med i den match. Magnus har egentlig trænet nogle ting. Og jeg skulle ligesom hitte et lag til den match. Jeg tror, at vi i den dag, inden det var på toppen selv, og så skal man komme ihåg, at vi spillede mod et fantastisk bra fodboldlag også. Så man skal også have respekt for, når de andre gør nogle ting bra. Og vi var egentlig rigtig 100% der den dag, men vi var også ramt mycket på skorte afstændinger. Og det var vel den eneste match, hvor alle dem, som har spillet, i stedet for dem, som har været skorte afstændinger, ikke har gjort Brownie foran sig. Ellers har de faktisk gjort fantastisk Brownie foran sig i alle de andre matcher. Så den match, den tog jeg egentlig ilde op overhovedet tog. Jeg vidste, at vi ville gøre en pang-match mod Falkenberg 4 år efter. Og det var ligesom, jeg brugte tiden på. Jeg brugte egentlig tiden på Østersund-matchen overhovedet toget. Man har jo chancen på at påvirke resultatet ydt på planen, og inden det efteråret. Det er der ingen af os, der har, men jeg så en vinder-attitude hos Safari, som jeg tykte utrolig mye om, og som vi blev enige om, at det skal vi have ydt på planen her på onsdag i stedet. Og den fik vi. Den fik vi vendt direkte, og fik en pangstart på Falkenberg-matchen, og gjorde mål efter 1 minut. Så der kommer lidt bump på væggen indimellem. Det gør der for Barcelona, det gør der for Bayern München, det gør der for alle store lag. Indimellem så forlorer man. Det vigtigste, det er, hvordan man agerer næste match. Det tykker jeg. Og vi har en gang, hvor vi har forloret 2 matcher i råd, og det var i Bayern. Ellers har vi ikke gjort det under hele sæsonen. Forsøgte at hitte en bra balance på det lag. Forsøgte at hitte, at vi skulle tilbage til det, vi var bra på at spille fodbold, presse højt, sætte os på matchen direkte, våge og gå ud og vinde matchen. Og så selvfølgelig, at Falkenberg var en svår sits, men ligesom, og man kendte alle publikum, de var fra Malmø, at vi nu skulle gå ud og levere en rigtig bra indsats. Så havde jeg en rigtig bra chance på, at det ville blive en tuff bortematch for Nordsjælland borte mod Elfsborg. Det havde jeg. Og i går havde jeg forloret 1-0 til Blåhvidt på mandagen. Så vi vidste jo, vandt vi den match, så det fantastisk bra ud. Så jeg tykker, vi gjorde en match, som man gør, når man er toplag, og vi ligesom havde forloret den foregående match, og vi var enige om, med mig i spidsen og alle lederne og trænerne, at det her kan vi egentlig være bekendt. Nu skal vi ud og præstere, så får vi se, om det rækker til SM-guld den dag, ellers så skal vi i hvert fald have bra forudsætninger for de 2 sidste matcher. Og den sad klokkerent, og jeg fik jo besked 5 minutter inden, at Nordsjælland havde vundet, eller Elfsborg havde besegret Nordsjælland med 2-1, og vi ledte 3-0. Så de sidste 5 minutter, det var en bra chance. Men jeg tænker, altså, jeg er jo selvfølgelig jubler, men jeg tænker altid næste step, det gør man som træner. Nu er det vigtigt, at vi ikke slipper nogle ting til de næste 5 minutter. Da vi gjorde 200-målet ret kvart, 7 minutter kanskje, efter, så tænkte jeg, okay, nu får de det svårt. Og vi skabte mange muligheder i den match, for mistede straf også. Og da Alexander gjorde 3-0 i bøjen af andre halvleg,
Så var det en rigtig fin sættelse. Men det var også, vi skal være ærlige, det er også en match, man måste vinde, hvis man skal vinde SM-guld.